I opgave 4 skal vi til at starte med skitsere grafen, der viser dndt som funktion af n. Først ganger vi parentesen ud i udtrykket, som ses til venstre, hvor vi så vil få udtrykket, som står nedenunder til venstre. Det der har vi gjort for, at vi nemmere kunne se, hvilken funktion vi har med at gøre, og som man kan se, har vi med en anden grads polynomial at gøre. Det vil sige, at forskriften for dndt kommer til at hedde k gange n i anden plus k gange n gange store K minus f. Til højre på skærmen kan man se en skitse af grafen for funktionen, som den eventuelt kunne se ud. Ud af første aksen har vi n, og op af anden aksen har vi dndt. Nu skal vi markere de værdier for n, som svarer til, at antallet af fisk vokser på grafen. Det har vi gjort ved at lave nogle ringe, som viser det interval, som værdierne for n skal være indenfor. Det vil sige, at hvis værdierne for n går ud for intervallet på venstre side, vil vi have negativ fisk, hvilket ikke kan lade sig gøre. Og hvis den går ud for højre, eller ud på højre side går over intervallet der, vil vi have et antal fisk, der er over det, som funktionen vil kan tillade. Nu skal vi forklare, hvad der sker med det felt, når fangsten øges. Som vi kan se, har vi grafen fra før, den grønne, hvor vi så har indsat en graf nedenunder, hvor vi har indsat nogle fiktive tal og øget fangsten. Her kan vi så se, at det område, hvor intervallet for n er blevet formindsket. Nu skal vi så se på, hvor høj fangsten kan være, uden at fiskene uddør. Og det har vi ved hjælp af at se på selve funktionen fået til, at den y-værdi, som funktionen har, når x er lige med 50% af store K, vil svare til den maksimale fangst, som stadig sørger for, at grafen aldrig kommer under 0. Altså at der altid vil være et punkt med positiv vækst i fisk. Og nu skal vi så se på ligevægtene, altså de punkter, hvor dndt er lige 0, altså hvor grafen skærer første aksen. Når n nærmer sig den nedre ligevægt, bevæger vi os væk fra den øvre ligevægt og modsat. Det vil altså sige, at antallet af fisk bliver højere, når det går mod den øvre ligevægt, og mindre, når det går mod den nedre ligevægt. Til sidst er vi blevet bedt om at tegne en skitse af, hvordan grafen ville se ud, hvis vi skulle lave den som n som funktion af t. Og der skulle laves tre begyndelsesværdier, en mellem ligevægtene, en på venstre side og en på højre side. Begyndelsesværdien, der ligger på venstre side, er linjen med en pil som hoved, og den er voksende, fordi at fiskemængden vokser her. Begyndelsesværdien mellem ligevægtene, det er den med stjernen. Den er også voksende, fordi at mellem de to ligevægte, der er der stadigvæk positiv vækst i fisk. Og først ved begyndelsesværdien til højre for ligevægten, det er den med firkanten, er der negativ vækst i fisk. Så sådan kan de tre tilfælde se ud.